her udenlandske arbejdskraft, så de duer ikke. Fint, tak for det. Demokraterne, ja eller nej til EU? Jamen, jeg tvivler på, at vi kan få direkte medlemskab af EU. Men samarbejde med EU, ja. Siumut? Altså, vi siger nej til EU. Vi har nogle eksisterende aftaler med EU i form af partnerskabsaftaler, som PT, vores landstyreformand, er dernede for at underskrive en EU-aftale for uddannelse, for at fremme uddannelse. Der har vi de aftaler nok i, men vi skal ikke ind i EU. De skal væk. IA, EU? Nej tak til EU. Vi har ikke lyst til at blive medlem af EU, men vi har jo et rigtig godt nej tak til EU. Kan vi lige få lyden klar? Nu er den der vist. Inuit Ataqatigiit, vi siger nej tak til EU, men et medlemskab af EU, det er ikke det, vi vil. Men vi vil rigtig gerne fortsætte det gode samarbejde, vi har med EU på uddannelsesområdet og fiskeriområdet. Der har vi altså en meget, meget stor indtjening, som gør, at vi kan løfte nogle ting, som vi måske ikke helt havde kunnet løfte uden de midler. Så vi skal passe og pleje forholdet. Jeg får lige at vide, at vi tager den lige en gang til, fordi der er det problemer med din mikrofon. Tak. IA med ind i EU. Fra Inuit Ataqatigiit. Bare helt tæt på. Så skud. Fra... Hallo? Hallo. Nå. Det tror heller ikke. Kan vi lige få en ind og kigge på det hurtigt? Min. Hallo? Nå. Hvad med, at jeg taler i den her? Ja. Den er tæt. Det er svært, når teknikken ikke virker. Ja. Virker den nu? Er der hurtigt igennem? Ja. Tal højt og tydeligt, så når du ud. Tak. Inuit Ataqatigiit ønsker ikke, at Grønland bliver medlem af EU. Men vi har et forhold til EU, som vi skal have passet og plejet, og som vi skal fortsætte med at passe og pleje. Der er nogle fiskeriaftaler, der er nogle uddannelsesmæssige aftaler, som vi er nødt til at sikre os fortsætter, og også løbende forbedre. En anden ting, som jeg synes, vi måske skal se nærmere på, det er OLT-samarbejdet. Der har vi jo rigtig godt en god position i Grønland, og rigtig mange af de oversøiske lande og territorier, som det hedder, ser faktisk op til Grønland i forhold til den position, vi har. Så der er noget vi kan udvikle der. Og så synes jeg også, at vi i stedet for at se mod EU hele tiden, så lad os se mod resten af Nordatlanten. Tak. Er der slut? EU? Vi har respekteret afstemningen i Folkeret. Flertallet sagt nej til EU, så vi har respekteret den. Men alligevel, jeg har bemærket, store partierne også siger, medlemmerne begynder at snakke, hvorfor ikke være medlem i EU. Men jeg synes, vi skal bare samarbejde med EU meget mere og udnytte meget mere. Og hvis partierne var åben for, at vi skal diskutere, så kan vi være med til at diskutere åbent. Så I kunne godt forestille jer i hvert fald en debat og muligvis et medlemskab af EU? Vi har, som sagt, vi har respekteret, men hvis der er vilje til at diskutere, så kan vi være med til at diskutere. Men i godt samarbejde med EU uden medlemskab, det skaber også resultater. Så hvis du skal sige ja, nej eller måske, hvad bliver det så? Foreløbig nej fra min side. Det bliver sidste spørgsmål fra Facebook og sms. Jeg håber, vi når nogle flere sidste gang. Nu går vi til spørgsmål. Er der nogen, der har et spørgsmål? Jeg tror, vi går helt herned bagved denne her gang. Vi kommer herop. Hernede. Og du hedder, start med at sige dit navn. Jeg hedder Ruth Christiansen. Det er angående den eneste folkehøjskole her på Grønland, Knud Rasmussen Højskole, som er her på bosiddende i Sisimiut. Der har vi elever fra hele kysten, samt hvor vi har ordblinde, handicappede, nogle fra kriminalforsorgen og så almindelige elever. Det jeg gerne vil spørge om til alle partier, det er, at hvem vil arbejde for, at højskolen de får bedre fysiske rammer samt flere midler til personalet.
til alle partier. Tak skal du have. Det var da meget konkret i hvert fald. Det kan vi jo gøre rimelig hurtigt. Nu er det jo valgkamp, men vi må jo se, om ikke der er nogen, der har en nuanceret holdning til det. Siumut? Knud Rasmussens højskole, det er en folkehøjskole, og det elever, der bliver optaget derop, det er nogle elever, som har brug for at have nogle ressourcer til at komme videre i livet. Altså, de får nogle redskaber til at kunne søge uddannelser med mere og klare sig i hverdagen. Og det er nogle elever, som vi skal have igangsat. Altså, vi skal have mange flere elever op i højskolen, fordi restgruppen på Grønland, den er rimelig høj. Og for at nedsætte det, så har vi brug for en skole, hvor der ikke gives karakter, men der gives nogle personlige ressourcer til at komme videre i livet. Som noget relativt nyt, så har de jo også fået handicappet ind over, så vidt jeg forstår, det er ikke så gammelt. De får handicappet hver halvt år på 4, og de tager ordblinde derop og underviser dem. Og sidste år, der er der nogen på eksamen. Så kan du forstå lidt flere penge, midler til det arbejde, de gør? Ja, der skal flere penge til sådan nogle højskoler. Dem har vi brug for, og vi skal have etableret mange af dem. Fordi vi har en kæmpe stor restgruppe, som vi skal have hjælpet. Som de kan hjælpe med. Ja. Demokraterne, er I enige? Jamen, vi går ind for et bedre samarbejde mellem selvstyret, eller departementet for uddannelse, og så højskolerne selvfølgelig. Vi skal også huske på, at højskolerne er selvejende institutioner, så vejen er bedre samarbejde. Og jeg noterer mig da, at ved et møde med selve højskolerne, med en af højskolerne, der har man faktisk lavet nogle ændringer på folkehøjskoleloven her for nogle år siden. Men de forudsætninger, der var i lovgivningen, de er ikke fuldt, og det er noget, der skal blive fulgt op på efter et kommende. Er du enig i, at de kunne bruge en saltvandsindsprøjtning? Undskyld? At de kunne bruge en saltvandsindsprøjtning? Lidt flere midler? Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg kender ikke deres økonomi. Okay. Partiet Naleraq? Fra Partiet Naleraq, der er vi meget interesseret i, at vi får gang i kreative skoler i Grønland også, så vi sikrer, at alle vores kreative evner også kan udnyttes ude i det praktiske liv. Det skal være et led efter folkeskolen, men derfra så må vi også sige, jamen det er jo derfor, at Naleraq går så meget op i, at vi skal have gang i erhvervslivet og have udviklet hver eneste menneske i det her land, så vi kan begynde at generere nogle skattepenge, så vi kan renovere alle de bygninger, der er. Nu er højskolen en selvejende institution, men vi har rigtig store behov for at udvikle og reparere på de bygninger, vi har. Men for at kunne nå dertil, så skal vi have gang i det erhvervsliv, have gang i fiskeriet, have gang i turismen, have gang i råstofferne, ellers så kan vi ikke komme. Så du mener faktisk, det er der faktisk ikke rigtig råd til? Det er det, du siger? Desværre, ja. Altså, men ja. Selvfølgelig skal vi gøre det så godt vi kan. Vi skal udnytte de kreative muligheder, vi har, og vi skal i dialog og se, hvad vi kan gøre inden for de rammer, vi har. Men vi kan ikke gøre ret meget, før vi har fået gang i det her samfund. Vi har rigtig, rigtig store økonomiske problemer, og det må vi tage alvorligt. Et modigt svar i en valgkamp, at gå ind og få og sige, at det er der faktisk ikke råd til. IA, er du enig? Jeg synes, det er rigtig godt, at vi har højskoler i Grønland, og specielt, at vi har en folkehøjskole her i Sisimiut. Vi har sagt fra Inuit Ataqatigiit, at for eksempel i forhold til bygge- og anlægsmidlerne, så vil vi gerne arbejde på, at de midler bliver lagt ud til kommunerne, så det er der, man bedre kan vurdere, hvor det er, man vil bruge nogle bygge- og anlægsmidler. I forhold til højskolen, der så har jeg hørt og set, hvor rigtig gode de er til at bruge nye former for energi. For eksempel har de solpaneler derude nu, som de har sat på for nogle år siden. Plus, de arbejder rent faktisk på at finde fondsmidler udefra. Og der er det, jeg tror, vi skal have meget bedre vejledning til, hvordan vi netop går ud og finder de her fondsmidler. For eksempel nogle af de offentlige private fonde, som jo rent faktisk viser interesse for at investere i Grønland,
Her er uddannelsesområdet helt centralt. De siger alle sammen, at de gerne vil hjælpe os med uddannelsesområdet. Så lad os blive bedre til at gå ud og finde de midler udefra, for vi ved godt, at vores økonomi er presset, og vi ved godt, at vi ikke kan sidde og uddele penge til højre og venstre. Så lad os hellere være bedre til at samarbejde om at finde de midler andre steder. Er der slut? Vi fra Adasuti mener, at selvom det er en selvejende institution, at der er mange af de restgrupper, der er svage i skolen, benytter højskolen. Vi skal være bedre til at kunne vejlede og rådgive dem, så de kan få et arbejde, og de skal have, vi kan samarbejde om at finde midler til, at personalet og eleverne har de bedre rammer, så de kan gå videre ud i livet senere. Fint. Det var svar på dit spørgsmål. Vi har et spørgsmål mere herover. Kan du sige, hvad du hedder? Jeg hedder Samson Larsen. For nyligt har jeg været ferie i Qaanaaq, og herfra til Qaanaaq, den har kostet, jeg har en søn på 7 år, og mig selv. Billetten kostede frem og tilbage næsten 30.000. Hvem kan få prisen ned? Jeg ved ikke helt. Vi kan selvfølgelig ikke stå heroppe og love lavere billetpriser, men vi kan godt have en lille hurtig diskussion om infrastrukturen, som er meget dyr. Er der noget, man politisk kan gøre for at gøre den infrastruktur, vi har, lidt mere smidig og måske til en lavere penge, så familier kan besøge hinanden og venner osv.? Er der sut? Ja, det var også en klart besked, at rejsen er død i Grønland. Og vi har selskaber, vores egne selskaber, som har også bestyrelse. Jeg synes, det spørgsmål, den kan være bringes til vores selskaber og opfordre, vi skal opfordre, at de skal bane vejen til, at det bliver billigere. Jeg kan ikke love som en politiker og blande mig til at beordre. Det skal være billigere, men vi har selskaber, som har bestyrelser. Jeg skal være med til at undersøge. Men en stor del af trafikken er jo bundet sammen med det, man kalder servicekontrakter, som bliver lavet med det offentlige. Var det noget, du kunne gå ind og lægge pres på og sige, vi vil være parat til at give en større pose penge for at få nogle billige billetter? Det er jo en reel mulighed. Det er en mulighed for at diskutere med selskabet, og det er altid åbent for åben diskussion og banevejen til, som man spørger omkring eventuelt banevej til billigere. Simut, hvad tænker I? Billetten til Qaanaaq, den er meget dyr, som han sagde. Det er på baggrund af, at Qaanaaq-beslutningen er under servicekontrakt med Grønlands selvstyre og mellem Grønland. De fordrer, at vores infrastruktur, altså opbygningen af infrastruktur, skal ses på en anderledes måde, hvis billetterne til Qaanaaq skal blive billigere. Med den nuværende trafikstruktur, der fordrer det, at vi har en eller anden form for konkurrence i yderdistrikterne. Det har vi ikke nu. Og vi skal se på, at når servicekontrakten bliver udfærdiget mellem selvstyret og Grønland, også der bliver åbnet mulighed for en eller anden form for puljer inden for rejserne, således at nogle af sæderne kan udbydes til billigere penge, som det sker andre steder hen. Men det er op til selvstyret at finde ud af, hvordan det skal gøres. Men er det noget, du kunne være med til at gå ind og lægge? Altså selvfølgelig. Altså, Qaanaaq, det ligger jo oppe næsten nærheden af Nordpolen, og vi kan ikke være bekendt, at vi isolerer et folk deroppe. Jeg synes, landet skal Demokraterne. Altså, vi må se i øjnene, at det her land er et dyrt land at drive rent infrastrukturmæssigt. Og det er en kæmpe udfordring, det kan vi ikke komme udenom. Den eneste måde, vi kan komme det her til livs på, det er ved at øge eller servicekontrakterne. Det er ikke en vej, vi demokraterne er parat til at gå lige her og nu. Riget fattes penge.
Så det står simpelthen ikke øverst på dagsordenen. Det er ikke det, der bliver prioriteret. Naleraq, er I enige? Det kræver dialog. Og vi ved, at da vi fik lufthavn i Qaanaaq, der er faktisk tingene blevet værre, og rejsen til og fra Qaanaaq er blevet dyrere. Men tænk, at vi i sin tid havde Pituffik som mellemlandingssted. Der var rejsen faktisk billigere, og det synes vi i Naleraq, at det er værd at undersøge, hvordan og hvorledes vi bedre kan udnytte Pituffik. Også fordi turismen til Qaanaaq er blevet ringere i forhold til tidligere. Så I vil godt være med til at kigge på det. IA? I det her spørgsmål, der tænker vi, at det er rigtig vigtigt at tænke turismen ind som en booster til hele vores infrastruktur. Og det er derfor, vi har nogle ambitiøse mål omkring at øge turismen med det dobbelte inden for 10 år i Inuit Ataqatigiit. Og nu handler det om billetprisen til Qaanaaq. Hvad bare? Nu handler det om billetprisen, ja, og netop, infrastruktur. Jo mere volumen, der kommer i vores trafiksystem, jo lettere bliver det at skabe noget økonomi. Det er der ikke nogen tvivl om. Men derudover, så er det også altafgørende for os, at de vigtige beslutninger inden for infrastrukturområdet, de bliver taget på et meget oplyst grundlag. Og der synes jeg, vi har et kedeligt eksempel i dag med den måde, vi drøfter Qaqortoq, eventuelt lufthavn i Qaqortoq. Det er ikke en moden politisk drøftelse, vi har lige nu. Og det er direkte skadeligt for den måde, vi binder vores infrastruktur sammen. Det kommer vi til. Vi når lige et spørgsmål mere fra salen i hvert fald. Det kommer heroverfra. Kan du sige, hvad du hedder? Ja, jeg er her, Inger Bertelsen. Jeg har en spørgsmål som besætning på travlerne. Jeg ved, der er flere hundrede besætning, den udenlandske besætning, som bor i postboks, flaskeadresse. Hvem vil gerne have bruge rigtig besætning, som der er flere hundrede skiber og styrmænd er helt klar i her på gaden? Hvem skal bruge sådan en grønlandsk besætning, helt rigtig adresse? Så det, vi bliver nødt til at spørge sådan lidt generelt, det er, at du mener, at vi ikke har styr på, hvem det er, der arbejder på vores trawler, og om de betaler skat og så videre her i landet. Er det det? Det er fordi, vi bruger noget udlandske besætning. De fleste styrmænd og skiber, som tager altid hjem til sin udlandske hjem. Vi har ellers noget flere hundrede skiber, som er helt klar her i gaden. Okay, jeg synes, den er lidt svært. Nu skal politikerne jo ikke være sagsbehandlere. Men måske kan de hjælpe med et hurtigt svar til ham. Er det ikke sådan, så hvis man arbejder på en grønlandsk trawler, så skal man betale, så er man skattepligtig i Grønland, og det er der nogen, der har styr på. Anton? Altså, det er et tilbagevendende problem, som vi skal have rettet op på, specielt hvad angår lovgivningen. Netop fordi vi har lige snakket om den kæmpe arbejdsløshed her i landet, og det kan ikke være bekendt og være meningen, at vi får importeret arbejdskraft udefra hele tiden. Det er et forhold, vi skal have lavet om på, og det er derfor, Naleraq står op for at få ændret sådanne forhold også. Også hvad angår skat, så kræver de jo, at alt de arbejdskraft, der går her, de skal selvfølgelig betale skat. Er det rigtigt, IA er der et hul her? Jeg må indrømme, men... Jeg ved ikke, om der er et hul, men der er i hvert fald en lovgivning, og det tyder på, at der kunne være belæg for at have øget tilsyn med, hvordan den lovgivning efterleves. Men i forhold til fiskeri, der synes vi også, det er meget interessant det her med, at vi hører om en trawler, der kommer hjem med god fangst op fra Melvillebugten. Så vi vil sådan set gerne ind og kigge på hele det det ikke kystnære fiskeri. Hvad er det egentlig for nogle dynamikker, der sker derude? Fordi det tyder på, at der er en eller anden struktur, der ikke fungerer siden, at der kan ligge en bestand og ikke være til gavn for os alle sammen i så mange år. Kan det passe, at vi har udenlandske fiskere og arbejdsløse fiskere hjemmehørende? Er der et hul her?
Vi har flere arbejdsløse fiskere og officerer i det grønlandske flåde. Det omkring omgåelse af skattereglerne, det har været på tale i mange år. Specielt færøske skibe er kommet herop og er officerer på de store, og Royal Finland-tråler og andre. Det vi skal se på, det er vores uddannelse også. Vi har en skiberskole, vi har en uddannelse af søofficerer, men er det nok? Jeg synes, at tråleridderne og myndighederne skal involvere sig bedre i de uddannelser, således at vi sikrer os, at når de bliver færdige, også kan blive officerer på de store trålere. Det er der problemet også ligger. Skal vi lade den være der, og så når vi lige et hurtigt spørgsmål mere. Her, hvad hedder du? Jeg hedder Melo Ostermann, og jeg vil gerne stille spørgsmål om omsorgsvigtede børn. Hvem vil arbejde med omsorgsvigtede børn og deres forældre, for man kan tydeligt se, at der er blevet mange i de sidste par år. Så hvem vil arbejde med forældre, ikke kun med børn, for ansvaret ligger jo hos forældrene. Kan du fik I den? Hvad siger Atasut til det? Vi skal gå lidt hurtigt. Vi har lige et par minutter. Vi fra Atasut er meget opmærksom på, at der er børn i samfundet, der er omsorgsvigtet. Og vi skal være bedre til at kunne hjælpe forældrene og rådgive, og hvis gå ud til dem og spørge, om de har brug for hjælp. Fordi vi er blevet alt for meget enkelte individer, der ikke ser de andres problemer. Vi må blive bedre til at hjælpe de svage eller svage forældre med at opdrage for eksempel deres børn. Det er nemlig, vi kommer til at berøre flere gange i den her valgkamp. Det er omsorgsvigtet, som vi har en kæmpe gruppe af i samfundet. Demokraterne forsømmer vi. Ja, det må vi jo gøre, siden der kommer et spørgsmål. Vi skal udnytte de eksisterende familiecentre, men der er helt klart nogle ting, vi skal ind og kigge på. Har vi de rette ressourcepersoner til at tage vare om børnene og så forældrene, som hun også stiller spørgsmål til. Så ja, vi skal ind og kigge på problemet, fordi hvis vi ikke kigger på de her problemer, så kommer vi ikke til bunds i det her, og igen, så kan vi ikke løfte samfundet. Det er et af de moderproblemer, vi bliver ved med at vende tilbage til, som jo spiller ind både på folkeskolen, på arbejdsstyrken, som ligger til tider en mørk skygge over vores samfund. Hvorfor er vi ikke bedre til at tage os af den her gruppe? Vi skal også blive meget bedre for at tage os af den her gruppe. Vi skal have forebyggelse ind over. Vi skal have de gravide ud af misbrugsproblemer. Vi skal have nogle tiltag, hvor vi virkelig får gjort noget i et tidligt stadie, så vi kan prøve at arbejde langsigtet. Fordi når tingene får lov til at eskalere, så bliver det rigtig, rigtig dyrt i den sidste ende. Så det kan godt være, at vi kommer til at bruge ekstra midler på forebyggelse, men det er bare alfa og omega, hvis vi vil det her til livs fremover. Siumut. Forældrene har de største ansvar over for deres børn. Siumut mener, at vi har brug for en godt samarbejde tværs landet for at bekæmpe omsorgssvigt og for at styrke familierne. Siumut vil sikre, at der ydes hurtig hjælp til familier, der har brug for offentlig intervention, og på de måde være med til at sikre, at børn, der anbringes uden for hjemmet, mindskes. Familierådgiverne må forbedres, og de forudsætter midler, der afsættes til formålet for at passe til behovet. IA. Fra Inuit Ataqatigiit satte vi rigtig stor fokus på børn og unges forhold under vores seneste regeringsperiode fra 9 til 13. Her afsatte vi faktisk noget i retning af 25 millioner om året til det her område. Og vi igangsatte også et initiativ, som handlede om den tidlige indsats, som andre partier også efterlyser. Netop at vi går ind og ser på familierne allerede før de føder barnet. Det vil sige gravide mødre og fædre, i forhold til at sikre, at de har de rigtige redskaber til at være forældre. Det er det arbejde, som vi synes er helt nødvendigt at fortsætte. Derudover synes vi også, det er vigtigt, at vi ser på socialrådgiveruddannelserne og også socialrådgivernes arbejdsforhold, deres forhold på arbejdet. De skal have mest tid til at bruge deres varme hænder og hjælpe familierne. Så vi skal have set på, skal de måske have nogle sekretærfunktioner, og skal vi måske også have socialrådgivere ind tidligere hos barnet,
barnet, for eksempel i børneinstitutioner og på skolerne. Så der er et system her, som vi kan udbygge, og endelig, det er helt rigtigt og meget, meget vigtigt, at vi tager fat i forældrene. Forældrene har et kæmpe stort ansvar, og der mener vi også, at de familiebehandlingsmuligheder og familiecentre, som også blev etableret under vores regeringstid, skal udbygges og udvides til at også dække hele landet. Vi har en opgave at løfte i hele landet, ikke kun de steder, hvor der er frivillige hænder, men i hele landet. Tak. Det bliver sidste spørgsmål fra salen. Nu kommer vi til, at I har 1 minut igen til at slutte denne aften af med, og det bliver i omvendt rækkefølge. Det bliver Parti Naleraq, der ligger ud. Værsgo, de næste 60 sekunder, de er jeres. Ja, tak for det. Det kan ikke nytte noget, at vi kun tør køre midt på vejen i Grønlands politik. Vi bliver også nogle gange nødt til at tage nogle beslutninger, der går helt ud til kanten. Det er den eneste måde, vi opnår forandringer på. Grønland skal følge en rød tråd og gå efter helhedsorienterede beslutninger, som skaber synlige forandringer og varige arbejdspladser. Nuuk er først en succes, den dag alle landets 4 kommuner løfter samlet under lige vilkår. Naleraq har føling med, hvordan samfundet fungerer. Naleraq har en erhvervspolitik, og Naleraq tør tage nogle vigtige beslutninger. Naleraq vil forandre samfundet, vi lever i dag, til det bedre. En stemme på Naleraq er en stemme på forandring. Rønarøsok. Tak for det, og så er det Demokraternes tur. Værsgo. Tak. Sisimiut, byen jeg er født og opvokset i. Byen vores forfædre har været med til at udvikle. Min Ada og min Ana flyttede fra Saqudaq til Sisimiut, før at Saqudaq blev nedlagt. De flyttede til Sisimiut, da de vidste, at det var her fremtiden var sikret med hensyn til arbejde og skolegang, uddannelse for deres børn. Det har ikke kun været en drøm, det blev til en virkelighed. Min Ada og Ana har været i stand til at tage vare på sig selv økonomisk. Min Ana var en bestemt kvinde. Hendes mål var, at alle hendes børn skulle have en uddannelse, så deres fremtid var sikret, og det lykkedes. Pengene var få, men det stoppede dem ikke. Det lykkedes gennem samarbejde og støtte til hinanden. Jeg ønsker denne tankegang tilbage til Grønland. Uddannelse er den vigtigste og mest nødvendige værktøj til at sikre Grønlands økonomi, en selvbåret økonomi. Samarbejde er nøgleordet som folk og som land. Vi skal sammen arbejde for vores land. Vi ønsker alle det bedste for Grønland. Tak. Og så er det Siumuts tur. Værsgo. Partiet Siumut er et ansvarligt parti. Siumut føler, at vi har et medansvar for, at vores land kan videreudvikles. Vi ønsker at udvikle fiskeriet. Vi ønsker at lægge investeringer for at skabe mere beskæftigelse, også for at skabe udvikling og tryghed, også ude på kysten. Vi ønsker at udvikle turismen. Der er muligheder inden for turismen, og vi ønsker at involvere minimand også. En bedre folkeskole, det er et must, og uddannelsesinitiativerne, det skal også intensiveres for at skabe det grobund for det ønsker, som vi har for vores fremtid. Vi skal tiltrække investorer her til landet. Vi skal blive bedre til at finde økonomi og finanser til de drømme, som vi skal udføre i livet. Stem på Siumut den 28. november. Tak skal du have. Så er det Inuit Ataqatigiits tur. Værsgo. Tusind tak for et godt vælgermøde. Det Grønland har brug for i dag, det er stabilitet, og det er en tiltro til, at man kan stole på den regering, man har, på det Inatsisartut, man har. Det er det, vi skal have genopbygget. Fra Inuit Ataqatigiit har vi nogle klare mål på forskellige politikområder. Det er heldigvis sådan, vi har siddet sammen i vores parti og diskuteret iblandt hinanden, hvad vi skal gå efter. På erhvervsområdet vil vi genoverveje afskrivningsreglerne. Vi vil smidiggøre det administrative system, så vi bygger en vej for de, der gerne vil lave selvstændige virksomheder. Vi vil også se på, hvad for nogle områder vi kan forbedre i det system, vi har i dag.
Der skal gennemføres en masse reformer. Det kræver mod, men vi skal ikke være overmodige. Vi skal ikke være overmodige, som den regering, der sidder i dag, har været. Vi har brug for ansvarlighed, stabilitet, og det er det, vi kan levere fra Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Tak skal I have. Så er det Atassut. Ja, Atassut er et liberalistisk parti, og vi siger tak for den gode debat, som vi har haft her i aften. Men vi skal videre, og vi skal igen starte de ting, som samfundet har brug for. Erhvervslivet skal have sunde og fleksible vilkår. Vi skal udnytte mere af vores fiskeriressourcer. Der skal genåbnes af de mange fabrikker og åbne for produktionen. De handicappede, ældre og unge skal have et mere menneskeligt rammer. Tak for den gode debat og godt valg den 28. november. Stem på Atassut. Det var årets korteste, men udmærket. Tak for det. Det er tak for i aften. Vi fik snakket uddannelse, folkeskole, vi fik snakket handicappedes mulighed for uddannelse, vi fik snakket arbejdsløshed og EU og mange andre ting. Og både gode og konkrete løsningsforslag kom på bordet, som vi kan holde politikerne i ørerne med i tiden, der kommer. Vi er tilbage med vælgermøde fra Qaaqortoq på mandag. Tak for nu.